Hvad så allesammen, velkommen til Kraftigt FIFA, velkommen til episode 4 af min serie Transfer Squad Builders. Og det er altså også sidste episode af den her serie, som jeg faktisk personligt har nydt at lave utrolig meget. Og der er også rigtig mange af jer, der er nyt at se serien, så det er selvfølgelig bare super fedt at se, at der er lidt hype omkring det der med at lave Squad Builders. Fordi det er der faktisk mange af jer, der godt kan lide at se åbenbart. Og jeg har det sådan lidt, jeg vil rigtig gerne lave Squad Builders i FIFA 17 også. Så hvis det er noget, I kunne tænke jer at se mere af Squad Builders, hvis det er noget, I synes, jeg skal fortsætte i FIFA 17, smid like på den her video her i hvert fald. Men ja, lad os bare komme direkte i gang med den her video her, som selvfølgelig, ja, som sagt, er sidste episode af Transfer Squad Builders. Og det, som I kan se på titlen, det er altså, hvad jeg mener, altså ifølge min mening, er de bedste Premier League transfers. Det er det, vi skal kigge på i dag. Det vil sige, at det her, det er ikke sådan, det er måske lidt sent at lave sådan et hold, men altså det her, det er ikke et hold, som jeg viser jer, som I bare kan bruge, som bare er mega vildt og sådan noget der. Og så, som sagt, det vil også være lidt mærkeligt, måske et lidt sent tidspunkt at vise det på, et eller andet godt hold frem. Så det her, det er ikke, jeg er ikke gået efter at bygge det vildeste hold, jeg har gået efter at bygge det bedste Premier League transferhold. Det vil sige, at alle spillerne på det her hold her er transferede spillere. Så skal vi bare komme direkte i gang med spillerne her. Vi går simpelthen 3-5-2 formation, fordi der ikke rigtig var nogen gode højre- og venstre-back transfers. Men på en måde, man har vi altså Claudio Bravo. Jeg tror, vi tager hele forsvaret med det samme også. Højre centerback har vi Bailey. Venstre centerback, eller hvad hedder det, centerback har vi Mustafi. Og på venstre centerback har vi David Luiz. Og de tre spillere, de fire spillere her, lad os bare starte med Bravo. Blev hentet til City fra Barcelona for 18 millioner euro. Og der var der meget kontroversielt om, altså der var mange kontroverser og så videre, fordi at man mente jo, at altså Pep ikke havde behandlet Joe Hart ordentligt. Han havde bare nærmest, altså skubbede ham ud af klubben, og han ville bare have Bravo og så videre. Man mente ikke, at Joe Hart var blevet behandlet ordentligt, og jeg kan egentlig godt se, hvad de mener sådan lidt. Selvfølgelig er det sådan, som målmand, at der er kun én plads. Det vil sige, at hvis træner ikke mener, du er god nok, så er det virkelig bare sur røv, altså. Så ja, Joe Hart, han har sagt, han vil ikke skifte direkte væk fra City. Han vil gerne lånes ud, så han efter det kunne ligesom beslutte sig om sin fremtid og så videre. Så han har altså valgt at blive lånt ud til Torino, hvilket jeg synes er et fint skifte for ham i hvert fald. Men Bravo er blevet hentet til City for som sagt 18 millioner euro, og det er jo lidt en typisk Guardiola-målmand. Han vil gerne have en, der kan lidt med fødderne og så videre, er lidt mere sikker med bolden og så videre. Det er Joe Hart ikke rigtigt. Dog må jeg så indrømme, indtil videre har Bravo virkelig ikke stået overbevisende for City. Lad os bare sige det sådan i hvert fald. Men ja, lad os se, hvad han kan. Vi fortsætter op til David Luiz her på venstre centerback, som altså skiftet tilbage til Chelsea for 38,5 millioner. Vi solgte ham altså for 50 millioner dengang til PSG. Og nu har vi altså hentet ham tilbage. Vi stod og manglede, jeg siger vi, fordi jeg er Chelsea-fan, selvfølgelig jeg. I ved det alle sammen godt sikkert. Hvis der er nogen, der er ny til min kanal og ikke ved det, jeg er Chelsea-fan. Det er derfor, jeg siger vi, når jeg snakker om Chelsea. Ja, David Luiz, altså vi stod og manglede en centerback helt vildt meget. Og det kunne hverken blive Koulibaly eller Mustafi, som Arsene så hernede sidder så. Lidt træls. Så vi må altså nøjes med David Luiz. Det var ikke lige frem det, som vi havde forventet, kan man sige. Håbet på måske. David Luiz er stadig en fin forsvarsspiller, men jeg havde håbet på noget af lidt højere kaliber i hvert fald. Skiftet tilbage til Chelsea i hvert fald, og altså jeg kan i hvert fald sige, at jeg elsker den mand. Der er også altså mange af fansene, der elsker ham og så videre, så han er i hvert fald fansene med sig. Lad os bare sige det sådan. Så han er en fanfavorit, og det hjælper altid lidt på det. Videre til Mustafi, skiftet til Arsenal for 41 millioner, og ham her var der rigtig mange Arsenal fans, specielt JK, som mange af jer nok kender. Han var meget tilfreds med ham her. Arsenal har manglet en centerback i så utrolig lang tid, og de har også ramt af så mange skader, altså både det var Koscielny, der var ude med skade, og Mertesacker var ude med skade på samme tid. Så står der altså med lidt et problem. Og så hentede de så godt nok Mustafi til klubben. Nu er Koscielny så kommet tilbage, så vidt jeg husker i hvert fald. Stadigvæk, Mustafi er en klasseforsvarsspiller, har vi set både for Tyskland til EM, VM og, og for Valencia også. Spillede han også, lad os bare sige på højt niveau i hvert fald. Han er en rigtig god forsvarsspiller. Jeg kan godt forstå, at Arsenal fans er glad for at have ham til klubben. Videre til Bailey, som skiftede til United fra Villarreal, tror jeg det er, for 38 millioner. Og han er faktisk den billigste af de tre her, men de er alle tre egentlig på meget lige priser, hvilket jeg synes er egentlig lidt sjovt, når man tænker over det. Det ved jeg ikke, det er måske lidt random. Nå, videre. Bailey skiftede til United, og han har faktisk gjort det okay, specielt i Community Shield-finalen. Der spillede han fantastisk mod Leicester. Har gjort det rigtig, rigtig godt indtil videre, men selvfølgelig, han kan ikke gøre så meget, når hele holdet kollapser, som det gør. Jeg vil ikke rigtig give Bailey skylden for deres få seneste dårlige resultater.
Men jeg synes i hvert fald, jeg synes det er en skam, at det ikke kører for dem, som det skal, United, fordi de har altså hentet sygt godt ind. Men nevertheless, Bailey er i hvert fald en fantastisk forsvarsspiller, og vi må da håbe i hvert fald for United, at de kan få tingene i orden igen. Videre til vores midtbane, hvor vi starter med Mendy. Han skal så over på den her plads her. Det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Center midt har vi Gündogan. Han skal, okay, jeg kan ikke rigtig få noget at sætte den på plads her. Sådan der, han skal derop. Og her har vi så Granit Xhaka. Vi tager faktisk lige hele midtbanen med. Sissoko ud på højre midtbane, og på venstre midtbane har vi så en venstre ving, som er Nolito. Så ja, vi starter med Mendy, blev hentet til Leicester i det her transfervindue for 5,5 millioner. Hvad man egentlig mener skulle være ham, der erstatter Kante, man kan sige det sådan. Lad os i hvert fald sige, han er i hvert fald ikke på niveau med Kante, men de har ham, altså, hvad kan jeg sige, når man tænker på Kante, når man tænker på Mendy, man ser det, han der ham til klubben, så tænker man som det allerførste på Kante. Og det er også, Mendy er faktisk en spiller, som Leicester i meget lang tid gerne ville have haft til klubben, men som de aldrig har kunne få hentet. Nu har de selvfølgelig solgt lidt af deres spillere, i hvert fald solgt Kante, plus de har lidt flere penge at give af osv., så nu er det klart, nu havde de råd til at hente Mendy til klubben. Så ja, det bliver spændende at se, hvad han kan i hvert fald. Videre til Xhaka, som ikke ligefrem havde den vildeste start, blev sad meget på bænken faktisk lige til at starte med, og mange af Arsenal-fans var sådan utilfredse med, at Wenger aldrig rigtig brugte ham. Han spillede så en EFL Cup-kamp mod Nottingham Forest, hvor han scorede et fantastisk, eller jeg tror faktisk, det var faktisk den, der blev rettet af, ja. Men stadig, han scorede langskud, men han scorede også mod det var så Hull, det var, ja, i weekenden til 4-1-mål. Fantastisk mål af Xhaka, og der ser man virkelig de kvaliteter, han har. Så det bliver i hvert fald spændende at se, om det kan fortsætte det her for Xhaka, fordi han er god, han er en god spiller. Og måske, om det han er, det er meget sådan mange, det ved jeg ikke rigtigt i hvert fald, men vi kan i hvert fald alle sammen blive enige om, at det er i hvert fald en spændende transfer. Og se på de seneste kampe, han har spillet, hvor han har scoret et langskud her og der, så glæder jeg i hvert fald til at se endnu mere, hvad han kan. Er skiftet til Arsenal for 45 millioner, glemte jeg faktisk lige at sige til at starte med. Videre til Nolito, som skifter til City for 18 millioner fra Sevilla, Celta Vigo. Noget faktisk i tvivl, jeg kan faktisk ikke huske det helt præcis, det er min fejl selvfølgelig. Og faktisk gjort det fantastisk for City indtil videre. Jeg kan ikke huske helt præcis hans stats, men har i hvert fald scoret et par mål, lavet en del assists også, blandt andet imod, eller blandt andet i deres Champions League kvalifikationskamp også, hvor han også bare spillede fantastisk, og partneret fantastisk op med Aguero også, og på angriberpladsen, og har gjort det rigtig, rigtig godt nu lige to indtil videre, skiftede altså for som sagt 18 millioner. Så det, han er faktisk den billigste spiller på det her hold her, udover en enkelt anden spiller. Og det vil jeg sige, 18 millioner for ham. God pris faktisk, god handel af Guardiola. Videre til højre midten, hvor vi har en lidt anden sjov transfer, jeg havde, en Sissoko, som er skiftet til Spurs fra Newcastle for hele 35 millioner euro. Og der sidder man sådan lidt og tænker, virkelig? Hvis jeg skal være helt ærlig, så er Sissoko ikke nogen fantastisk spiller. Det eneste, han rigtig gjorde, inden han skiftede til Spurs, det var ikke engang noget, han gjorde for Newcastle. Der spillede han af helvede til. Selvfølgelig, jeg ved godt, Newcastle var et hold, der generelt ikke spillede så godt, så det er selvfølgelig svært at brillere os, måske, når hele holdet ikke rigtig spiller sammen. Men han havde i hvert fald et fint EM for Frankrig. Var næsten ved at vinde pokalen også. Og det mente Tottenham Stableham var nok til, at de ville betale 35 millioner for ham. Og det forstår jeg godt nok ikke. Altså, ærligt talt, jeg synes ikke, han er jo ikke god nok, Sissoko. Han tror, han er meget bedre, end han er, men det er han egentlig i realiteten ikke. Fin spiller selvfølgelig, det er slet ikke det. Men ikke lige 35 millioner værd. Ikke lige en spiller, du forventede Spurs ville hente for 35 millioner i hvert fald. Lad os bare sige det sådan. Men videre til Gündogan, som vi har på offensiv midtbanen, skiftet til Manchester City for 27 millioner. Vi har faktisk ikke set så meget til ham endnu. Jeg tror, han har scoret et enkelt mål for dem, men til videre i hvert fald. Faktisk har jeg ikke så meget at sige om den her transfer her. Jeg ved ikke rigtigt, hvad Pep ligesom har planer med ham. Det er måske for at erstatte Yaya Touré en lille bit smule. Nu er Yaya Touré blevet smidt fuldstændig ud af truppen på grund af dem, hans agenter og så videre. Så jeg synes, Gündogan er i hvert fald en spiller, der var sådan set som et kæmpe talent dengang, spillede i Dortmund. Han er så 26, nu bliver 26 om en måneds tid. Altså,
Han er ved at komme op i årene i hvert fald, så det er et fint skifte for ham, altså sådan for hans karriere skyld i hvert fald, synes jeg i hvert fald, at for ham er det et rigtig godt skifte. Og det bliver måske også sådan sidste store chance for ham, for endelig at komme tilbage igen og slå igennem på den store scene. Så ja, han gjorde det jo, altså som sagt, han gjorde det fantastisk for Dortmund dengang. Så brændte han ind i en skade, og så gik det ligesom nedad derfra, så nu skal han ligesom have det bygget hele op igen. Og han er i hvert fald fint på vej med det her skifte. Videre til de to angriber, hvor vi altså på venstre angriber har selveste Zlatan Ibrahimovic, og på højre angriber har vi altså Ahmed Musa fra Leicester. Lad os starte med Musa, skiftet til Leicester for 19,5 millioner. En ny angriber, de hentede ind fra CSKA Moskva, mener jeg det er. Jeg kan faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så kan jeg ikke huske det helt præcis. Jeg mener det dem i hvert fald. Musa skiftede til dem der. Har spillet okay for dem indtil videre. Jeg kan ikke huske, om han har scoret endnu. Han scorede i hvert fald det der sindssyge mål mod Barca i deres træningskamp tilbage i sommerferien. Der scorede han et vildt mål mod Barca, Musa her. Og han... hvis vi tænker på Arsenals angriber, eller på Leicesters angriber, så har de altså virkelig mange deroppe nu. De har Okazaki, Slimani, Vardy, hvad hedder han så? Musa her selvfølgelig, og så har de en sidste også, nu kan jeg ikke lige huske, hvad han hedder. Utora selvfølgelig fra Argentina også. Det er altså fem hele angriber, og det er nok, det er kun tre af dem, der har niveau til Premier League. Det vil sige Musa, Vardy og Slimani selvfølgelig. Og det bliver nok Slimani og Vardy, der kommer til at køre op foran som regel, så Musa bliver måske lidt bænkevarmeren. Ellers så kan det være, at han rører ud på kanten, som man også kan spille, og det mener jeg faktisk også, at Ranieri har prøvet at bruge ham derude. Så det bliver spændende at se, hvad, i hvert fald, hvad det bliver til for ham her i Leicester. Og så videre selvfølgelig til the main guy, Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic, den svenske, whatever du vil kalde ham, du kan jo nærmest kalde ham alt. Altså, det er helt vildt, den mand, hvad den mand han kan, og han har været over det hele nu efterhånden. Udover Bundesligaen selvfølgelig, ellers har han faktisk været i alle de store ligaer. Men ja, skiftet altså til United. Og det er sjovt, fordi man tænker, er Ibra måske den bedste transfer på det her hold her? Ja, i hvert fald den største. Og er han den billigste? Ja, det er han også. Gratis skiftede han, fordi at hans kontrakt altså løb ud med PSG. Og han er som sagt skiftet til United, hvor han har gjort det. Han har gjort det fint indtil videre i hvert fald. Vandt en Community Shield koppen med et mål. Til 2-1, godt nok offside, men stadig fint nok. Scorede også i sin Premier League debut mod Middlesbrough, tror jeg det var. Et fint langskud af ham. Altså, man kan også sige, var man nogensinde i tvivl om, at Ibrahimovic ville gøre det godt? Altså, han er jo en fantastisk spiller, og det kan du desværre bare ikke komme udenom. Love him or hate him, som man siger. Han er måske en af verdens bedste angriber, måske en af verdens bedste angriber nogensinde. Den mand, han kan det hele, virkelig. Så, ja. Det afrunder altså episoden her. Ibrahimovic. Hvis vi lige skal afrunde ham hurtigt. Det bliver spændende at se nu med United i hvert fald, hvor de er inde i en lidt, lige pludselig en lidt dårlig steam efterhånden. Og det er måske Ibra, der skal løfte. Det bliver i hvert fald spændende at se, hvad han kan. Men ja, ud over det, så bliver det altså det for den her sidste episode af Transfer Squad Billeds. Jeg håber virkelig, at I har nydt serien. Håber, at I har nydt den her video, ikke mindst også selvfølgelig. Lad mig vide, kommer sådan, hvad I synes er den bedste Premier League transfer. Jeg spurgte jer her den anden dag, hvad jeg synes er den bedste transfer overhovedet. Fik jeg en hel masse fede svar, så tusind tak for det. Nu vil jeg så også høre, hvad I synes er den bedste Premier League transfer. Hvis I har tænkt jer at sige Zlatan, så skriv det. Hvis I synes, det er Zlatan, så skriv det. Men så skriv bagefter, hvem I så synes er den anden bedste transfer i Premier League i hvert fald. Også gerne en, der ikke er beholdet. Altså, det er fuldstændig op til jer, hvad I mener er den bedste i hvert fald. Men ja. Igen, ud over det, så er det ikke rigtig, at sige, at tusind tak for I som alle sammen. Tusind tak, fordi I har set den her serie, fordi I har støttet serien, liket den osv., kommenteret, givet mig feedback på serien osv. Det er virkelig, virkelig fedt. Og det giver mig selvfølgelig, som sagt, som jeg sagde i starten, lyst til at lave Squad Builders i FIFA 17. Så som sagt, hvis I kunne tænke at se det, Squad Builders i FIFA 17, så skriv ned i kommentaren, smid like på videoen også selvfølgelig, så jeg kan se det. Og ja, igen, tusind tak for I som alle sammen. Der kommer selvfølgelig nogle mål, alle de mål, jeg har scoret med holdet osv. De kommer alle sammen. Nogle clips lige her med noget musik over osv. Så dem kan I selvfølgelig sidde og nyde, hvis I har lyst til det. Hvis ikke, så selvfølgelig også fint nok. Men igen, tusind tak for ligesom alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe til ligesom mere. Og vi ses.